Vi har omvendt proportionalitet. Og formlen for omvendt proportionalitet er y er lige med a divideret med x. Nå. Ja. Og hvad hedder det? Hvis det er, altså vi har et eksempel herovre på det, som mig lige vil forklare. y er lige med 10 divideret med 5. Det vil sige, at 5 er lige med x, og y er lige med 2. Og det vil sige, at jo større din x-værdi er, jo mindre bliver din y-værdi. Og 10 er tallet, eller 10 kan du kalde a, fordi at det er den, der ligesom bare er der hele tiden. Den er konstant. Ja, den er konstant. Og det er også det, vi kalder den herovre, som Betty har forklaret. Ja, og hvis man så skal tjekke sit svar efter, så kan man omskrive formlen. Og den måde, man gør det på, det er ved at sige, fordi man vil så godt have a til at stå alene. Og for at få x væk, der står divider her, og det modsatte af divider, det er gange, så derfor bliver man nødt til at gange med x. Så bliver det her x fjernet, og det her x, så står der a. Og så når man har ganget på den ene side lighedstegn, bliver du nødt til at også gøre det på den anden side lighedstegn. Hvilket så vil sige y er lige x er lige a. Og så kan du så regne det ud, og så får du svaret. Kan du så tjekke dit svar ud, om det er rigtigt. Og hvis man så også lige skal tage her for sit tjek om større og mindre værdi. Det her det er en hyperbel, som bare er at sætte det ind i et koordinatsystem, i stedet for at regne det på den her måde. Og der kan man se, jo større ens x-værdi er, jo mindre ligesom bliver y-værdien sådan trukket ned. Den er sådan høj heroppe. Der. Man kan se det der. Og så bliver den mindre sådan landet af. Og det var så lige omvendt proportionalitet. Tak til mig, og tak til lille Birdie. Au!